Ja, vi skal møde nu en forfatter, som står bag årets mest diskuterede og formentlig også mest omtalte udgivelser herhjemme. Han har brugt det meste af et år på skriveriet, og selvom der er kælet for samtlige 3.350 sider, så er det stærkt tvivlsomt, om der nogensinde er nogen, der kommer til at læse det hele. Paragraf 5. Statsministeriet. Det er et af de sprængfarlige kapitler. 970 millioner. Men handlingen er også rimelig kompliceret. Der er jo ikke meget Rifbjerg eller Jussi Adler Olsen i det her. Nej, det er der ikke. Det er ikke skøn natur, det her. Ja. Så er paragraf 1, dronningen. Men tag ikke fejl. Hans ord betyder mere, end du tror. Er det forkert at sige, at du er øjeblikkets mest eftertragtede forfatter? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke sikker på, at den når ind på top 5 på hitlisterne. Men det er en vigtig bog, som har stor betydning. Og her ankommer hans seneste værk, dagens absolute bestseller, 1500 eksemplarer af Forslag til finanslov i finansåret 2013. Men prøv lige at høre titlen Forslag til finanslov for finansåret 2013. Det er jo ikke nogen sexet titel. Der er der noget bogstavrim i det. Ja, men det er jo ikke sådan en rigtig slagvare, kan man sige. Nej, det er det ikke. Der er i hvert fald masser af vitaminer i. Ikke bare 1, 2 eller 3, men faktisk i 4 bind, som Christian Libing og hans 15 folk i Finansministeriet har brugt det meste af et år på at skrive. I alt 3.350 sider. Har du fornemmelsen, om nogen læser fra start til slut? Det er jeg rimelig sikker på, at det er der ikke. Paragraf 22, Ministeriet for Ligestilling og Kirke. Selv hans kæreste er ikke alt for begejstret for hans ord. Ja, jeg tror, at hun synes, det er et frygteligt kedeligt at søde det her. Så selv kan han også en gang imellem drømme sig væk fra Forslag til finansloven for finansåret 2013. Hvilken bog ligger der på natbordet? Det er ikke finansloven. Der ligger Agassiz selvbiografi åben, og så er jeg i gang med at læse en bøger om vampyrer. Forløbig er Christian Liebings værk ikke lov, men forslag til lov, og når den er blevet til finanslov, så er det tid til at væsse pennen igen. Så begynder jeg at fokusere på næste års finanslov. Paragraf 42, afdrag på statsgælden netto. Og hvis du skulle være blevet nysgerrig og har lyst til at udforske værket, så findes det på Finansministeriets hjemmeside.